Jamen, goddag derude, Brice her, og velkommen til endnu en video her på Brice FC's YouTube-kanal. En challenge mod en tidligere verdensmester i fodboldgolf. Som jo er lidt på hjemmebane, men måske også en lille smule på udebane, for det, bolden kommer ikke til at ligge så meget stille. Det er parkgolf det her, det er skolegolf. Hvis vi lige drejer kameraet her, så kan vi se hullet. Det er spændende. Det er ikke det underlag, jeg er vant til at spille på, men... Altså, går du aldrig i skole? Du har en dreng, der går i skole? Ja. Folk, der kender mig, ved, at jeg siger ikke nej til en udfordring. Ja. Så det er der, vi er. Det bliver så fedt. Jeg har lavet den en gang før mod Kim Elgaard. Ja, så laver du den der. Ej, nu kan jeg ikke mere. Og meningen er, så jeg udfordrer en masse forskellige mennesker til at lave den her fodboldgolf challenge. Også for at vise, at fodboldgolf det kan spilles jamen, alle steder. Her er vi så heldige, at vi har et hul og et stykke træ. Og det kunne også bare have været en stang, man skyder efter. Altså man kan ligesom lave en fodboldgolfbane alle steder. Og derfor så har vi også startet Brice Fodboldgolf op inde på Instagram, som I meget gerne må gå over og følge. Der poster vi en masse forskellige ting med fodboldgolf. Både ude for de store græsplæner, hvor man spiller turneringer, men også for en skole som her og alle mulige andre steder. Alle mulige sjove steder. Nu må vi se, hvor sjovt det bliver i dag. Ja, hvordan var det gik sidste gang, du spillede? Det snakker vi ikke om. Det må I se i en anden video. Nu skal vi i gang her. Reglerne er, at vi har de her brædder. Når bolden ryger ned i dem, så må den anden sparke. Og det vil sige, at bolden den ruller hele tiden. Så nu er den nede, så må jeg så sparke til den. Og så gælder det egentlig bare om at få den op i hul. Og man skifter bare til spark. Skyder jeg den i, så starter den anden over på bakken derovre. Så har man et pot derfra. Og ellers er det bare først til 10. Og så er der en sidste regel, at hvis bolden ikke rammer brædderne, så får den anden point. Det der er de fleste point, vi har givet, er det ikke det? Jeg tror ikke, der var nogen sidst, men lad os nu se. Hvis nu rører om bagved der, så er det jo svært at ramme. Ja, men jeg må ikke fyre, så det vil sige, jeg må ikke bare fyre den, og så ryger den dernede. Så skal jeg være stille og roligt. Sten, saks, papir, hvem der ligger ud? Sten, saks, papir, nu. Jeg starter. Det er godt for mig. Jeg taber med vilje. Hvad er chancen for, at han rammer derfor? Er vi klar? Jeg er klar. Så hvis jeg scorer, så skyder du? Ja, det er ondt. Du kommer bare, du rammer ikke af det her. Er du klar? Ja. Altså, der er jo ikke plads. Det skal vi også lige sige. Der er ikke rigtig meget plads hernede, så den skal trilles i. Så kan du ikke misse. Og så er der noget med, at jeg skal hente. Ja. Så skal modstanderen hente. Prøv lige at se her. Der er ikke meget plads, så skyder du bare lidt for hårdt, så rammer den altså træet ligesom min gjorde. Du skal jo også have nogle point. Og det er vigtigt. God start. Men okay, der er lang vej op til 10. Jeg hænger ikke regnet med, at du skulle have point. Han kender ikke banen. Ronny, han er ikke vant til den triller. Ja, hey! Den rammer ikke. Ja, 2-0. Hvad sker der? 2-0. Du kender slet ikke banen jo. Den er der. Ej, så laver du sådan en der. Jeg håber, den rører helt ind. Hvordan går det? Tig stille. Du laver nærmest kig væk, finden der, kan du ikke? Tig stille. Den var tydeligvis... Hvordan går det? Var det ikke det, du sagde før? Hvordan går det hernede? Den var tydeligvis for god. Der er meget lort hernede. Nå, nu har jeg jo set, hvad vej man skulle have. Altså lidt åndfærd. Ronny, han har ikke læst kanterne. Det skal jeg ikke sige for mig. Jeg får en røvfuld lige om lidt. Den ramte sten! Nej! Det er brædderne jo. Så var det 3-2. Jeg tager den bare selv. Jeg skal bare have lidt mere. Og efter loppe. Ja, det må være i. Kom og 4-2. Jamen, hvad sker der? Det værste er næsten kanterne. Ander! Nej, den er ikke. Nej. Og så ligger den her. Så ligger den her. Spark, det der. Så ligger den der. Hej! Oplæg, du laver der. Tak for det.
Sikke en aflevering. Er det fair, det der? Er det fair? Du skal like videoen, hvis du synes, det er fedt, at Brisa han fører 5-2 lige nu. Hvorfor er det dig, der skyder hele tiden derude? Det bliver jeg øver mig. Åh, tror du på for meget? Åh, nej, ikke derovre! Hvad er der for? Den rammer lige en kant til sidst. Venstre! Tæller venstre 2. Nej. Nå. Det er min chance, det her. Britt, han er ude og møde sin fans. Ej, det får ikke nok. Den er for blød. Ej, det er en gave. De var klar til at se den gå i. 5! 4-5! 4-5! Ja. Nej, jeg ved ikke lige, hvem det er. Nej! I skal passe på, drenge. Nej! Nej. Der er stillingskrig. Oh! 6-4. Det er godt, vi har fået nogen til at tælle. Den rammer lige et eller andet. Han rammer en lille sten. Pas på stolpen. Yeah! Jeg synes, du er lidt meget dernede. Nej. Er der noget spændende dernede? Nej. Er der chips med dip? Jeg leder efter en bold, jeg ikke ved, hvor jeg er henne. Altså, jeg fører den 6-4 over Elgård, så det, der er ikke noget afgjort. Og så ligger han stille og roligt i dig. Den var lang. Ej, så ligger den lige der, altså. Det handler ikke kun om at ramme det hul. Det handler også om at få den langt ind. Nej, den rammer et eller andet der. Er der en sten der? Nej, det er så tæt på. For meget. Så den begynder bare at hoppe. Hop. Ej, det er god. Altså, og den ryger lige ind. Jeg kan bare høre den her. Nej, den er ikke langt inde. 8-5. Synes du har taget trøjen af, bliver det for varmt? Ja. Er det hårdt lidt rundt? Den er væk. Rammer den overhovedet med brædderne? Det er ikke sikkert. Du tog lige den røg rundt. 8-6. Jeg var også foran med 200, Kim. Det er den farligste føring. 6-8. Det sker tit. Du skyder for kort igen. Jeg skal i hvert fald være sikker på, at den får fart nok, ellers så får du sådan en som før. Ej, der panikker. Jeg skal ikke skyde så hårdt. Den er væk. Hold på. Nej! Ej, det er tageligt, så ligger den i. Den får ikke nok. Det er højere. Jamen, det var det, jeg prøvede. Den går rundt på begge sider jo. Så tæt på hver gang. Nej! Ej, pinligt. Nej! Ja! Så der er mange matchbolde nu. Hvor er det vigtigt. 9-6. Kom nu! Tror du altid, når han vinder, så er der over at lave high five og alt muligt, ikke? Når han vinder, så er han bare helt op at køre. Når han så taber, så er han... Jeg har ikke. Han har ikke tabt endnu. Jeg er lidt skæv. Igen. Ja. Du kommer i hvert fald ikke til at potte deroppe fra mere. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ej! Så hylder ulven over i Midtjylland. Hvor er det dumt. Nej. Ja, især når han laver det, den rykker. Elgård, han slutter med en Elgård. Han
slutter med en elgo! Lav kørt med en elgo! Ja, fedt, hvis det var blevet det her. Tak for kampen. Ja, det var rigtig sjovt. Åh, det var sjovt. Du må hente bolden. Hvorfor er det bare det? Den ligger lige der. Var det ikke underholdende? Jeg ved godt, du ikke har prøvet det før. Det var underholdende. Jeg tror, jeg er noget bedre anden gang. Tror du ikke det? Jo. Og fedt endelig at kunne få lov til at slå dig i et eller andet med fodboldgolf. Det er jo meget sjældent, det sker. Jeg er nødt til at nyde de små sejre, jeg får en gang imellem. Det er også godt at blive pillet lidt ned en gang imellem. Like videoen og abonner på kanalen. Og gå og følge Ronny på Instagram, ronnyronson87. Og så kan I selvfølgelig også gå ind og følge Brise Fodboldgolf på Instagram, hvor I kan se meget mere til det her fantastiske spil, som kan spilles alle steder. Vi ses. Tusind tak for i dag. Hej. Hej, det også. Ja, især når han laver lidt en den rykker. Elgård, han slutter med en Elgård! Han slutter med en Elgård! Lav kørt med en Elgård!